Goddag, Fjerre A. I dag der skal vi arbejde med det gamle testamente. Og inden vi går i gang med selve arbejdet, så vil jeg gerne have til først at lave en mappe på OneDrive til kristendom. Og det gør man ved at gå ned i skyen her, som I har liggende i bunden og trykker en gang. Og så går I op på mappen her og trykker en gang til. Her kan I se alle jeres forskellige mapper, og hvis man vil lave en ny mappe, så skal man højreklikke med musen og sige ny, og så vælge mappe heroppe. Kald den for kristendom. Så skal I gå i Word, og herinde der skal I lave et dokument, der hedder Mindmap. Her skriver I nu alt, hvad I kommer til at tænke på om det gamle. Når I ikke kan finde mere, siger I filer og vælger gem som og vælger OneDrive. Husk, der skal stå Roskilde Kommune. Hvis I trykker to gange, kan I komme ind til forskellige mapper. Og herinde har I så den nye mappe liggende. Så kalder I for gamle testamente. Okay. Og en lille langtøj. Når den så har gemt, så går I på internettet. Og på internettet, skal jeg lige finde en gang til. Der googler I så. Og Google tror. Der googler I en uddannelse. Og til login, jeg kan logge ind. Og så skulle det gerne komme ind og se sådan her ud. Nu er jeg logget på med Albertus. Og her der vælger I så 1.2, det gamle testamente. Herinde der ligger der to tekster. I har skulle læse den her til i dag. Hvis ikke I har gjort det, så læser I den med det samme. Og så læser I den her bagefter. Man kan bare trykke på linket, og så bliver man sendt videre. Husk, at man lige skal være logget ind her, hvis ikke man er det. Når man har gjort de to ting, så går man ned og laver opgave 2. Okay. Læs grundigt, hvad det er, I skal. Når I har gjort alt det her, går I tilbage. Og så går I ind i det mindmap, I havde lavet en gang. Så kan man finde hernede. Kristendom. Og går tilbage igen, og så skriver I, hvis der er kommet noget nyt, I ved. Så først laver I en mappe nede i OneDrive, der hedder Kristendom. Går ind og laver et dokument, hvor I skriver det, I lige umiddelbart ved om det gamle testamente. Så laver I på min uddannelse. Læser de to tekster. Laver opslagsøvelsen. Og til sidst ændrer I det, I har skrevet hernede. God fornøjelse. God arbejdsløst.